Pong og Lepong. De er med et nyt Tintin, ikke? Det er ikke det. 4-10. Det er du bare lige med. 10-8. Point. Hvad skal du? Hvad siger dommeren? 11-4. 3-0 til Torben. Dagens turnering. Åh nej, skal vi nu have priser igen? Ja, ved du hvad. Og det er altså i midten første og anden halvleg i Kødhelvede Tour Retour. Nej, det er ikke. Men der er en, der har fortalt mig, at hold nummer 3. Mikrofon og store scener. Ja, ja, ja. Og tæller, ikke? Jo. Så vi hører på tak. Fornemt. Og så kommer talen. Kent Plommer, kom så. Ja. Jo, men altså... Du synes jo noget more alone, det er det, du sagde. Giv mig en chance. Så er I hvor, du kommer og taler nu. Ja, jeg skal forsøge at vide. Jamen, jeg... Okay, jeg skal jo bare... jeg skal jo bare på, jeg ikke takker over, jo. Det har været helt fantastisk. Du kunne jo takke dig selv, du vandt 3 gange, ja. Jo. Så det har været helt fantastisk at rydde poolen, eller rydde bordet. Så, men I andre må også godt smage lidt. Ja, det har sagt, at I medspiller. Ja, stor hånd til hold 3! Ja. Op og stå, op og stå. Ha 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 ha.